Cecilie Uttrup. Det lykkedes igen med at få en medalje. Hvordan er det lige nu? Det er så fedt. Altså, det er jo klasse, klasse, klasse. Altså, hvor er det fedt at være med til at få medalje endnu en gang. Altså, det viser bare, at Amalie, hun er en vanvittig, vanvittig dygtig rytter. Prøv lige at beskrive de sidste to omgange, fordi du er jo også med i angrebene, da de begynder at åbne rigtig op, hollænderne. Ja, altså, der på den sidste omgang, så kommer jeg med ind til 12 mand. Og det, de arbejder ikke rigtig sammen, og der er Janneke Ensing, som sidder og kører lidt, men ellers så sidder vi egentlig bare og venter på, at de andre kommer op igen. Og jeg sidder også bare på hjul, fordi jeg har Amalie bagved, så jeg sidder bare gratis med. Og ja, det er sidste gang på bakken, kører også Nivea Doma der, og jeg kan ikke sidde med de fem, der kører der, men kommer så lige der lidt på mellemhånden, og de arbejder heller ikke sådan rigtig godt sammen. Altså, det er sådan lidt... og jeg sidder også bare gratis med der, fordi at, vi håbede jo på, at Amalie kunne komme tilbage igen. Og det lykkedes, og så prøvede jeg at give det sidste, jeg havde i tanken. Undskyld. For ligesom at føre Amalie frem i spurten, og så klarer hun så bare sindssygt flot igen. Men det viser også bare, at hun er virkelig, virkelig en dygtig rytter til at positionere sig. Det kan hun bare. Hvornår er det, at Amalie kommer tilbage, og kan du hjælpe hende på det tidspunkt? Jeg tror, det er med omkring 2 kilometer eller halvanden sådan noget til mål. Og ja, så prøver jeg at hjælpe hende så godt jeg kan og køre frem der, alt hvad jeg kan. Og ja, så klarer hun egentlig der, de sidste 2 sving klarer hun egentlig selv, fordi at der er tanken tom. Og det, at hun får en medalje, hvad betyder det for jer, danske kvinder og hele sammenholdet og det hele? Det er bare så fedt, men det, der også er endnu federe, det er, at der forhåbentlig kommer endnu mere fokus på kvindecykling, fordi vi kvinder, vi kan altså godt finde ud af at køre cykelløb, og jeg vil gerne have, at der er flere, der sidder hjemme ude i stuerne og også gider at følge med i kvindecykling, fordi det er sindssygt spændende. Tak for det.